Hej, jeg hedder Arne Biering. Jeg er Annes gartner. Jeg vil gerne vise plantning af bøgehæk og nogle forskellige typer af bøgehækplanter, man kan købe. Starter nede med en 30-50'er barrosbøg. Typisk en, man bruger sådan til pur. De der bøgehække, som er mere end to rækker brede. Så er der en 50-80'er. En 80-120'er. Den her, som sådan giver lidt fornemmelsen af færdig hæk med det samme. Så er der en 120-140. Og så er der en 150-175 cm. Og det er alt sammen målt fra rodhalsen op til toppen. Kommer vi over til en næsten færdig hæk, klump hækplante. Den her, den hedder Hercules. Den er lidt åben i det, fordi den ikke er blevet helt færdig nu. Og slutteligt er vi over ved selve færdig hækken, som er klippet i 170 cm højde. Og igen målt fra rodhalsen, altså lige toppen af klumpen hernede, og så op til den færdige højde herop. Jeg vil gerne vise plantning af 80-120 barrods bøgehækplante og af færdighækken. Når du modtager planterne fra plantetorvet, uanset om det er klumpplanten som her, eller det er barrodsplanten herovre, så det vigtigste for dig, det er at sørge for, at de ikke tørrer ud. Sæt dem i skygge på nordsiden af huset, garage, skur, et eller andet, og sørg for, at klumpen og rødderne er fugtige. For barrodsplanternes vedkommende, når jeg skal til at plante dem, så tager jeg et bundt ud. Lægger dem ned i en klar pose. Og så lige af med snorene. Så er de klar til at plante. Og igen, sørg for hele tiden at holde posen lukket, så den ikke kommer vind ind, og de ligger tør ud i rørene. Det er rørene, der skal holdes godt fugtige. Inden du planter din hæk, så er det en god idé at lige undersøge lidt, hvad er det for noget jord, du har, og er jorden egentlig klar til, at du kan plante dine bøgehækplanter. Jeg har taget en jordprøve med af sådan en sandjord, og man kan finde ud af, at det er sandjord ved at fugte det lidt op, modellere det lidt, og så prøver man kan rulle det. Nu det her det er fuldstændig umuligt at rulle. Altså, hvis du ikke kan rulle jorden til sådan en pølse, så er det en sandjord. Og så er den umiddelbart klar til at kan plante i. Dog vil jeg tilføre nogle næringsstoffer fra starten af, det kunne være en tampost. Omvendt, hvis det er sådan en fed jordtype som det her, man kan næsten fornemme det. Det er lidt ligesom det der ler, vi bruger til juledekorationer. Man kan tage det op, modellere det og rulle det. Sådan her. Jeg kunne lave meget, meget, meget tynd pølse. Så er det en lerjordstype. Og ofte på mange jordstykker, villahaver og sådan noget, så er den her jordtype komprimeret under byggeriet af selve huset. Og det kan man undersøge ved at lave sådan en nedsivningsprøve i jorden. Og det har jeg forberedt herovre. Man graver et hul på 50 gange 50 cm og 50 cm i dybden. Plant i bunden. Så hælder man 10 liter vand ned i hullet. Og når det vand er sævet ned, så hælder man yderligere 10 liter i en gang til. Hvis det næste 10 liter, hvis de ikke er sævet væk i løbet af 2 timer, så skal jorden løsnes. Altså man skal have gravet endnu dybere ned. Måske skal man have en maskine ud, en minigraver med grubetand, et eller andet. Det første vand, det er nu sævet væk, så jeg hælder de næste 10 liter i. Noterer mig lige, hvor meget klokken er, og så skulle det her gerne være sævet væk i løbet af 2 timer. Nedsivningsprøven med mit vand, den viser, at gennemtrængeligheden i jorden her, den er okay, men det er lidt fed, lidt dårlig jord her. Så jeg har besluttet, at jeg vil have en hækmuld i mit jord, og det jeg gør, det er, at jeg graver en lidt bred rande, 2 spadestiks dybde, og den bedste muld, der var på toppen, den lægger jeg lige ved siden af, og så det her nede i bunden, som ikke er så godt, man kan også se, det er lidt lysere. Det kasserer jeg faktisk. Altså smider det væk herover.
Og så er der plads til, at jeg kan tilføre min hækmuld og få et rigtig godt grundlag for min nye bøgehæk. Det her hækmuld, det er simpelthen det bedste lækre jord. Det er muldjord, det er sand, det er kompost, der blandet sammen, giver den bedste start for din nye bøgehæk. Hækmulden fordeler jeg ovenpå det øverste lag muld, som jeg godt kan bruge igen. Sådan at jeg slutteligt har en mængde nogenlunde ligesom det, jeg har gravet op. Så for yderligere at gøre det godt for min bøgehækplante i starten, så tilføjer jeg sådan en bioaktivator. Det er noget organisk stof, hvor der er nogle svampesporer i. Og de der svampesporer, de vil udvikle sig til svampemycelium nede i jorden og danne en forbindelse med bøgeplanternes rødder. En såkaldt mykorrhiza-forbindelse. Og så er svampens mycelie, planten der, er med til at samle vand og næring fra jorden og levere til bøgen, og så får den en god start. Og det her, det blander jeg oven i jorden, der skal ned i hullet her bagefter. Og når jeg så fylder det i randen, så bliver det blandet sammen. Når du planter klumpplanterne, så er det vigtigt, at overfladen på klumpen her, den kommer til at passe med overfladen på jorden, der er der, hvor hækken den skal stå. Det her, det er den højde, de stod i planteskolen. Og det kan godt være, at man sådan lige må mingalere lidt fra plant til plant, fordi det, klumperne ikke er lige høje. Og man kan også sådan lige, hvad kan man sige, dreje dem lidt rundt nede i klumpen dernede. Det næste, det er, at sådan en færdig hæk, den har faktisk to sider, kan man sige. Der er den ene, hvor den er klippet, og så er der den anden side, hvor den er stødt ind imod naboplanterne, for den har faktisk stået som en færdig hæk i planteskolen. Og når man skal sætte den her, så er det altså lidt smart at få den drejet, sådan at den klippede side passer i den længde retning, hvor hækken den skal være. Så får man sådan en fyldig hæk med det samme. Og så for færdig hæks vedkommende, så sætter man normalt med bøg 3 planter per meter. Så fyldes der efter med jord, og start med kun at fylde randen halvt op. Fordi når den er fyldt halvt op, så skal vi lige have rettet planterne ind på plads, sådan at de står fuldstændig lige det sidste, plus at de står i lod. Så sørg for at træde jorden godt til og bruge hælen, så det virkelig bliver godt fast, så planterne står fuldstændig fast i jorden. Og så randen den er halvt fyldt op, så kan man her, hvor nettet det går helt ind til stammen og til rødhassen, så kan man lige klippe det op og så bøje det ned i randen, sådan her. Og så få det dækket til med det sidste jord. Så er man sikker på, at nettet ikke kommer til at skade rødhalsen hernede. Hvis du så bor et meget vindudsat sted, så kan det altså være nødvendigt, eller måske ligefrem en god idé, og så give de her hækplanter en opbinding. Og jeg kan godt lide at bruge de her tonkinstokke, bambuspinde hedder det. Fordi jeg synes farvemæssigt passer de godt i og sådan noget. Og så kan de stå og fjedre en lille smule. Så i med den, og så bruger jeg sådan noget jutesnor, fordi det forgår i løbet af en sæson eller to. Og det burde ikke være nødvendigt, at de her pinde står mere end allerhøjst to sæsoner. Så skal bøghækplanterne altså helst tage fat og stå godt fast. Så lige tag et stykke her. Og så lægger jeg det lige fire dobbelt. Nu den er lidt tynd, den her. Sådan her. Og så binder det omkring lige et sted, hvor det passer. På en gren eller på stammen. Og så når det her er sat ned nu, så tåler det altså ret meget vind, uden at hækken den kommer til at stå skævt. Det er noget, det giver mening at kalde det her for færdig hæk. Jeg skal have plantet min barerods bøgehækplante her. Og smider en lille smule kompost på, og den jord, jeg har her, den er sådan, jeg vil kalde den lidt mager, altså lidt næringsfattig, lidt lys i farven. Komposten indeholder organisk stof, næringsstoffer, og er med til at forbedre vækstmuligheden for den nye bøgehæk. Og det giver altså en rigtig, rigtig god start. Oven i det her, der smider jeg bioaktivatoren. Der er mykorrhiza, svampe, mycelia og sporer i. Og det er så med til sammen med komposten her, og give en rigtig god start for bøgehækken.
Jeg har sat snoren 20 cm fra, hvor jeg skal plante mine hækplanter. Og det er, fordi når jeg planter dem, så er mange af de grene, der sidder hernede, de vil komme til at rage imod snoren, hvis det var sådan, snoren var helt inde ved. Så det er sådan rent praktisk, at det faktisk kan lade sig gøre at komme til at plante dem. Jorden fra det første hul, den smider jeg lige hen i enden. Hvordan skal jeg bruge det herhen? Så graver jeg hullet ned her og laver en væg, en bagvæg i hullet. Og her vil jeg gerne have den 25 cm fra flisekanten, og så der indad. Nu har jeg sådan en fin bagvæg, som jeg kan sætte min hækplante op af. Og sørge for at få rødderne godt ned i bunden af hullet. Og lige i starten her, der må man så godt sætte planten lidt for langt ned. Jeg skal nok forklare, hvorfor. Nu havde det været godt at have haft en, der kunne hjælpe med at holde planterne, men det har jeg altså ikke i dag. Men så kan man lige rette planten lidt op, og så få jord omkring. Og så laver man bagvæggen til den næste plante. Og det, jeg har her, det er 25 cm imellem hver plante, sådan at der er 4 per meter. Rødderne godt ned i hullet. Stiller den op af bagvæggen, sådan sørg for de 20 cm. Og så tager jeg jorden her lidt ad gangen og får det blandet. Den jord, der er her, champosten, bioaktivatoren. Det er nu, jeg har brug for, at jeg har sat planterne en lille smule for dybt. De skal helst op og stå der, hvor de var i planteskolen, sådan cirka rødhalshøjde. Så jeg ryster, trækker planterne op på plads nu, sådan at rødderne står lodret i jorden. Og så træder jeg godt til med halene. Kom de til at stå godt. Så typisk for de her lidt halvhøje hækplanter, nu er det 420 bare rods. Det er, hvis det er lidt vindudsat område, så er det altså en god idé at få sat lidt støtte på i form af lidt trådopbinding. Og man kan sådan sætte en pæl her for hver meter til halvanden. Nu bruger jeg sådan nogle bambuspinde, fordi det holder ganske udmærket. Jeg bruger sådan en grøn 3 mm stoltråd, den er sådan plastikbelagt. Jeg synes faktisk, den er lidt pæn. Jeg trækker tråden hen og lader den lige krydse igennem rækken af bøghækplanter. Og så hen rundt om den næste stolp. Sådan her og tilbage igen. Og så slutter den på samme måde, som jeg startede. Nu står hækplanterne rigtig, rigtig godt fast og kan tåle en hel del vind, uden at komme til at stå skævt. Til sidst kan jeg godt lide at lægge et jorddække. Og her med champosten igen. Den er med til at forhindre det værste ukrudt det første år. Plus, at den tilfører jorden både organstof og næringsstoffer. Og så ser det da sådan lige lidt pænt ud. Hvis du så synes, det er lidt grimt med de der enkelte grene, der strider ud til siden, så må du altså godt klippe dem af nu. Men ellers bredden og toppen, den lader du være indtil hækken, den har den højde og bredde, du gerne vil have. Til foråret, så husk at få vandet her, og den nemmeste måde at vande sådan en hæk på, det er at montere en siveslange langs med bunden hernede, koble den til et eller andet sted nemt op ved huset, og så vand 2 gange om ugen i tørre perioder. Og det skal altså gøres hele næste sæson, og muligvis også anden sæson. Og så kan du gøde med sådan en organisk gødning som den her. Husk og læs på pakken, hvor meget gødning du skal give. Og her står der 2-3 deciliter per løbende meter. Og en deciliter, det er sådan en god håndfuld. Danmarks største udvalg. Topkarakter på Trustpilot. Plantetorvet.dk. Danmarks største online havecenter.